Den her gang formåede jeg altså at holde, hvad jeg har lovet. 2 dage siden sidste Kongerne af Premier League, og vi kører altså videre med det i dag. Let's go! Som I kan se, det var her, vi stoppede sidst også. Vi har altså en cup-finalkamp mod Liverpool. Det er altså den klassiske UEFA Super Cup, som der også betyder i virkeligheden selvfølgelig. Og vi skal altså sådan set bare direkte ind og have sat en holdopstilling. Og holdopstillingen, den er hermed sat. Vi kører altså keeper på mål, Reece James, AC, Rüdiger og Thales nede i forsvaret, Kante, Jorginho, Kovacic på midtbanen, og så har vi altså Pulisic og Batshuayi får lov til at starte den her kamp. Det samme gør Willian også, i stedet for Tammy Abraham og, hvad hedder det, Jadon Sancho. De er selvfølgelig med på bænken, men det er bare lige for at prøve at friske tingene lidt op en smule. Jeg har sparket til Liverpool her, det er eddermame tidligt i kampen, og det er også mange, der kommer op til den. Det var en farlig chance der. Og så ser vi ham, okay. Ja, vi gør det i anden omgang, der er faktisk sikkert sejt på ham. Stærkt, Willian, i løbet her. Vi skulle egentlig bare prøve afslutningen. Ja, jeg ved ikke, den er lidt svær derfra, lidt skarp vinkel. Kunne måske ikke få mere ud af den. Men jeg ved ikke helt, om jeg prøver at finde Batshuayi, men ja, han blev faktisk dækket hele vejen, så det var måske det bedste, vi kunne få ud af den mulighed der. Ah, der satser vi måske lidt for meget der. Salah i dybden, det kan blive en farlig chance. Det er heldigvis sådan, så højben han afslutter med. Det så vi så der, det er ikke særlig godt. Og så ser vi Pulisic i dybden her, finder Batshuayi. Batshuayi kommer en mod en mod Alisson. Der skal selvfølgelig bare scores Batshuayi, og han gør det. Let's go. Vi bliver altså belønnet for at starte ham inden her, kan man sige. Vi giver ham chancen, og her viser han, hvorfor han også fortjener at få masser af minutter på banen. Rigtig ulækker jubelscene. Det var ikke den, jeg ville have lavet faktisk, men vi gør det altså til 1-0 her. Stærk løb af Pulisic faktisk. Afløbningen er perfekt. Og Batshuayi, det går ikke lige fra den bedste afslutning, men der er så meget fart i, jeg tror ikke rigtig, at Alisson kan nå at komme ned til den. Og vi er altså foran 1-0. Og så ser vi Reece James her, faktisk rigtig stærkt afleveret, Willian. Finder Batshuayi her, kommer måske, okay, jeg ved ikke rigtig, om vi skulle prøve at komme ud, og forsvarsspilleren Kante får den i stedet for. Indlægget til Kovacic, og vi gør det til 2-0 i første halvleg. Hvad sker der, mand? Vi spillede så elendigt mod Manchester United, og nu skaber vi chance på chance på chance mod Liverpool, og er foran 2-0. Det er faktisk sindssygt godt lavet. Kante havde ikke regnet med, at den kom frem til Kovacic, men han sørger den altså fuldstændig perfekt, og vi er foran 2-0 nu, efter kun første halvleg. Og så bliver det også faktisk halvleg lige bag efter. Igen, foran 2-0. Stærk præstation indtil videre holdet, der har, selvfølgelig har Liverpool haft en lille bitte smule få chancer, men det er faktisk også der har haft klart de største chancer, vil jeg sige, også der har siddet på generelt det meste, føler jeg. Og jeg føler egentlig heller ikke, der er nogen grund til at lave nogle udskiftninger lige indtil videre. Vi kan egentlig bare fortsætte, som vi har gjort, som vi har gjort indtil nu. Spiller 60 minutter her, og tænker, vi skal lave nogle udskiftninger, så først og fremmest, så synes jeg, vi skal prøve at få en Mason Mount ind, i stedet for en Kovacic, der har spillet vanvittigt godt indtil videre. Og måske, bare lige for at se, altså nu har Batshuayi spillet rigtig godt igen, men altså det er også vigtigt, at vi sørger for at holde, hvad kan man sige, fitnessen op på Tammy Abraham her. Så hvis vi nu skifter ham ind i stedet for os, så gemmer vi lige den sidste udskiftning, bare lige for at se, om den måske kunne have noget relevant senere. Okay, der så er lige spillet en 6-5 minutter her, der er ikke rigtig sket noget faktisk. Lidt det eneste, der er sket, lige siden jeg lavede den sidste udskiftning, det er, at Liverpool bare har gået og spillet bolden rundt på midten af banen. Jeg ikke kunne få fat på den, det har ikke rigtig gjort mig noget, fordi, ja, altså vi har jo bare, vi har jo sådan set bare været tilfreds med egentlig bare at køre den hjem, når vi får en 2-0 alligevel. Så vi skal lige have en udskiftning til sidst her, og jeg kan se, at i hvert fald, det, jeg tror, det ville være oplagt at skifte Schumacher ind, fordi Schumacher er også en spiller, jeg gerne vil sådan bruge en gang imellem på holdet her. Selvfølgelig er Rüdiger og AC de to første valg, men det er også vigtigt, at vi sørger for at give Schumacher lidt spilletid også. Frisk bak her, der er gået en del over de 2 minutter spilletid, og jeg tænker sådan set også bare, at der bliver fløjtet af her, når vi skyder den op. Det gør der også. 2-0 vinder vi altså mod Liverpool her på de 2 mål i første halvleg. Jeg skal godt nok indrømme, at anden halvleg, der var virkelig ikke noget at komme efter, og vi kan se trofæet i fokus her. Vi skal altså op og have løftet det, og det er selvfølgelig Jorginho, som jeg har givet, kaptajn armbåndet der, skal hen til trofæet, tager det i hænderne, og vi vinder vores første trofæ, eller vi vandt så også det der venskabskampstrofæ, men altså, who gives a shit. Det her, det er altså der, hvor det rigtigt gælder mod en rigtig svær modstander oven i købet Liverpool, men igen, vi sad rimelig meget på den. I anden halvleg var det godt nok dem, der
Ja, altså honestly, de spillede den faktisk bare rundt. De spillede den legit bare rundt. De skabte ikke noget, men det betød så, at jeg kunne heller aldrig rigtig få bolden. Jeg ved ikke rigtig, hvad der skete. Anyways, det er sådan set også fuldstændig ligegyldigt. Vi vinder altså kampen, som sagt, 2-0 her. Og vi kan også se det skønne, skønne billede af det der, hvor vi står med trofæet. Det er lækkert at se. Og vi skal altså til et interview efter kampen også. Nu kan vi få lov til at gøre det, hvor vi rent faktisk vinder en kamp. Woohoo! Jeg vil faktisk gerne lige høre hurtigt først og fremmest. Vil I gerne se, at jeg tager det her med? Fordi jeg lavede faktisk også det der pressemøde, inden at kampen gik i gang. Og det valgte jeg ikke at tage med, fordi jeg synes, det var sådan et meh. Nu laver jeg det interview efter kampen, og jeg vil egentlig gerne høre. Vil I gerne have det med? Vil I gerne have både pressemødet før kampen med, og vil I gerne have interviewet efter kampen med? Eller synes I, det er lidt ligegyldigt? Lad mig høre, hvad I synes om nede i kommentaren. Og det, der mest er stemning for, det er jo selvfølgelig bare det, som jeg vælger at gøre. Det gør ikke rigtig mig noget, det er bare sådan, det er egentlig bare op til jer, fordi det kunne være, jeg vil gerne høre, hvad I synes er mest spændende at sige. Anyways, vi skal altså se her, vi får et spørgsmål, hvor tilfreds er du med Kovacic? Altså, han fortjener ros. Han gjorde det eddermame, han var fandme god i kampen før, scorede jeg oven i købet også 2-0 målet. Selvom, ja, det var sådan set bare en tap-in, men altså stadigvæk rigtig lækkert at se. Vi kan se her, din drenges selvsikkerhed og modenhed imponerede alt og alle. Forventede du en så sikker sejr over Liverpool? Tror du virkelig så meget på det, er spørgsmålet. Et stort skridt for Chelsea. Vi vandt finalen. Vi er ikke det professionelle. Det er sikkert nogle lortesvar. Jeg vil gerne være sådan, ja, selvfølgelig troede vi på det. Og sådan noget der. Det her giver nogen mening. De passer jo ikke rigtigt til svaret, eller til spørgsmålet. What the hell? Lad os se, hvad han siger. Vi vil ikke stå her i dag uden min drenges benhård arbejdsindsats. De er helt lyst til at blive fortjent trofæet. Det beviste i dag mod Liverpool. Altså, I don't know, fair nok. Anyways. En ret eftertrykkelig sejr i dag på 2-0. Hvor tilfreds er du med dit holds præstation? Tid til at fokusere på vores næste kamp. Vi kan gøre det endnu bedre. Vi burde have vundet med mere. Ej, det vil jeg så ikke rigtig sige. Jeg synes egentlig, det er meget fortjent. 2-0, det er også bare, det meget godt. Tid til at fokusere på næste kamp, synes jeg er det er sgu egentlig et godt svar. Altså, der er ikke så meget der. Vi tabte vores første Premier League-kamp. Det er fandme skidt. Så kan det godt være, det er fedt, at vi kan stå og løfte trofæet her og være glade og juble og sådan noget der. Men altså, at the end of the day, så skal vi altså også vinde vores Premier League-kampe. Så det er altså også det handler om nu. Nu har vi så fået lidt, svar tilbage på nogle mails her. Først og fremmest, jeg spurgte jo jer i sidste episode. Hvem skulle jeg signe? Er Kyle Walker, Trent Alexander-Arnold eller Carvajal? Og der var lidt forskellige meninger, men jeg tror godt, jeg kan være ærlig at sige, at der var klart størst stemning for, at det var Trent Alexander-Arnold, jeg signer, og det er altså også derfor, at det er det, jeg går ind og gør nu. Det er også derfor, at det ikke gør så meget, at ja, forhandlingerne bliver afgjort med Kyle Walker. I don't really care, to be honest. Sådan er det, vi skal ikke rigtig have ham. Vi har fået et bud på AC fra AC Milan på 22,5 millioner. Altså, det kommer ikke til at ske. I'm sorry. Og så har vi fået nogle præmiepenge også. Vi har altså fået 4,5 millioner for at vinde Supercoppen. Det er faktisk virkelig lækkert. Så det tager jeg sgu gerne imod. Så i hvert fald, vi kan se her. Ja, Kyle Walker, det kommer jo så ikke til at ske. Carvajal, ham afslår vi så. Og så går vi altså bagefter ind på Trent Alexander-Arnold. Og vi accepterer altså budet. Og har hermed signet en ny højre bak til truppen. Og ja, jeg ved godt, at der var mange, der skrev i sidste episode sådan med, at det er lidt urealistisk, når du henter sådan nogle spillere og sådan noget, der Trent vil aldrig skifte til Chelsea, og Liverpool vil aldrig sælge en spiller som Trent til Chelsea, og det kan I godt have ret i. Men hey, det er karrieremode i et virtuelt spil. Det handler ikke om at være... Altså, selvfølgelig skal man være realistisk til en vis grad. Jeg vil heller ikke bare gå ud og hente Messi og Ronaldo og Mbappé og alt muligt. Altså, det skal jo også være nogenlunde realistisk, men altså, jeg kan ikke rigtig se problemet personligt i det. Så hvis jeg har problemer med det, I'm sorry, sådan er det bare. I hvert fald, vi har hentet, som sagt, officielt Trent Alexander-Arnold til klubben. Vi skal lige nok se ham her hurtigt. Og det er faktisk rigtig fedt, fordi vi kan se, hvor hurtigt Reece James han blev træt af at spille en kamp. Han har virkelig ikke høj udholdenhed, så jeg tror, det er meget rart, at vi får en ny spiller som Trent Alexander-Arnold inden. Som så også er meget træt, fordi han har så også lige spillet Supercup-finalen. Og så har vi også lige en enkelt nyhed her. Babarawan er simpelthen blevet solgt til, SDI. Bare det lykkedes langt om længe. Det var ham, hvor forhandlingen blev ved med at blive brudt sammen, basically hele tiden. Vi har altså fået 3,7 millioner i kassen. Han er blevet solgt for næsten 5 millioner, så det er bare perfekt. Og udover det, så hopper vi faktisk bare direkte videre. Der er ikke rigtig sket sådan forfærdeligt meget ind imellem. Vi har altså en kamp hjemme mod Leicester. En kamp, som... Leicester, må jeg sige, har sgu gjort det godt i virkeligheden. Spørgsmålet er, om de kan opretholde det i FIFA også. I hvert fald
Vi startede dårligt ud med et nederlag mod United, så vi skal virkelig ud og vise tænder nu. Og holdstillingen ser altså sådan her ud. Vi har Kepa på mål, Trent, Zuma, Rüdiger og Telles nede i forsvaret, Kante, Kovacic, Jorginho på midtbanen og Willian, Batshuayi og Pulisic oppe foran. Så ja, der er faktisk nogle ændringer her. Eller ikke rigtig ændringer, men vi kan sige, det er nogle ændringer, som vi opretholder, fordi i sidste kamp mod Liverpool havde vi både Willian og Batshuayi inden for start, i stedet for Tammy Abraham og Sancho. Og begge to spillede en rigtig god kamp, så jeg synes egentlig, det er på sin plads, at vi giver dem begge to en kamp fra start her igen. Så har vi altså Zuman nede i forsvaret igen. Det er sådan set rent og skær, bare for at sørge for at rotere rundt og sørge for at give nogle af vores andre spillere lidt spilletid også. Så ja, lad os bare hoppe direkte i gang med kampen. Det er fint spil, det her faktisk. Rigtig fint spil. Thijs kommer med bolden her, trækker ind i banen, sætter ham af. Videre til en Rüdiger simpelthen. Indlægget der, den skulle faktisk have lagt for fødderne. Batshuayi kommer i stedet for helt bagerst til Willian. Willian sidste chance med måske her, inden vi lige går på til halvleg. Det gør vi så ikke. Wow. Hold kæft, en kedelig kamp, mand. Når Leicester har bolden, så er det ligesom Liverpool i anden halvleg i Supercup-finalen. Kører den bare rundt, uden rigtig at skabe noget. Lige snart jeg har bolden, prøver jeg at skabe noget, og det kan bare ikke lade sig gøre. Jeg kan ikke komme igennem. Mine afleveringer bliver læst. Godt nok en røvsyg kamp, mand. Oh well. Spørgsmålet er jo så, om vi skal lave nogle udskiftninger, der kan hjælpe med ligesom at lirke det op. Synes vi i hvert fald, at Jadon Sancho er den oplagte at gøre først og fremmest. Og så må vi jo så lige vente og se. Jadon Sancho. Oh, ja, ved du hvad, vi får den lige prikket til Batshuayi. Det er faktisk stærkt lavet, Sancho. Come on. Og vi ser ham. Ja, vi ser Jadon Sancho. Come on, Sancho. Ja tak, man. Let's go. Hvor er det så vigtigt, det der mål, vi får. Jadon Sancho med jubelsingen, der laver lige den klassiske Laka. Blodklat set, som nogen vil kalde ham. Rigtig god aflevering af Batshuayi der. Den sidder bare ligesom den skal. Sancho kommer igennem. Jeg tænker bare, fuck. Okay, nu skal der bare afsluttes, før vi kommer alt for tæt på målet. Og altså, hans første touch og hans afslutning der, det kan ikke blive bedre, altså. Og Sancho med sit officielt første mål for klubben. Oh, ja, Pulisic. Come on. Vi har den sgu endnu. Batshuayi til Pulisic. 2-0. Come on. Nej, det er løgn. Batshuayi igen. Afslutningen. Nej. Ja, den gik ind. Let's go, man. Fucking finally, Batshuayi. Hold nu kæft. Vi skulle bare have scoret. Oh, wow. En fed jubelscene i ovenkøbet. Hold da op. Vi skulle bare have scoret 3 omgang, man. Batshuayi igen rammer stolten der. Når så lige at komme på den og få bolden i målet til 2-0. Let's go. Lidt ærgerlig politisk formål. Jeg kan rigtig godt lide politisk. Jeg vil gerne have, at han får nogle mål ind også. Men altså, det gør sgu heller ikke noget Batshuayi formål. Som, skal jeg sgu være ærlig indrømme, han spiller sig ad og med mere og mere ind på rollen som min første angriber. Fordi jeg havde troet, det skulle være Tammy Abraham. Men Batshuayi har ad og med gjort det godt for os. Og vi skal altså også lige have lavet 2 skiftninger lynhurtigt. Jeg vil gerne give Bakayoko noget spil, så han skal vide, at han er også en del af den trup her. Selvom Kante meget sjældent bliver træt, det oplevede vi jo så i, hvad kan man sige, i Kongen af Premier League i FIFA 19. Men derfor er det stadig vigtigt, at han får noget spiltid også. Og så skal vi altså også bare lige have en Loftus-Cheek ind i stedet for Kovacic. Det var ikke, da jeg pegede den hen. Det var ikke, oh my god. For fuck's sake. Hvor er det godt, vi får en 2-0. Det var overhovedet ikke der, jeg pegede pilen hen. Jeg sad literally og havde den helt op. Altså forestil jer, jeg pegede den helt herop, fordi den skulle helt op i højre side for målmanden. Jeg aner ikke, hvordan den kom derhen. Okay. Og igen, hvor er det vigtigt, det ikke er kampafgørende, det her. Fordi hold nu kæft, jeg har været tiltet så ellers. Okay, det tager vi så med. Det er en sidste chance her måske, Batshuayi. Ja, ved du hvad, hvorfor? Jeg skulle lige tage på afslutningen. Der er din lille spoiler, man. Så står han bare i vejen, når jeg vil afslutte. Hvad bilder han sig ind? Anyways, vi vinder 2-1 her. Skulle have været 2-0. Jeg ved ikke, hvad der skete der. Anyways, vi vinder. Det er sgu det vigtigste. Det var faktisk en virkelig hård kamp. I første halvleg skete der ingenting. Jeg tænkte, fedt, det går hen og bliver sådan kedeligt 0-0. Ellers så scorer Leicester til et 1-0 på sådan et heldigt mål, og så er det de går afsted herfra med. Men i stedet for er det altså også, der kommer igennem, får scoret de 2 afgørende mål, og får
de hele 3 point med hjem i kassen. Anyways, vi har et interview her efter kampen. Vi bliver så spurgt, hvad tænker du om Trent Alexander-Arnolds imponerende debut? Han kan tilbydes mere. Jeg vil ikke lægge unødigt pres på ham. Det er tydeligt, hvorfor jeg købte ham. Helt ærligt gør. Trent spillede sindssygt godt den her kamp. Han var mega afgørende for mig nede i forsvaret, så der er ikke noget at komme efter der. Altså her, der viser han bare sine kvaliteter. I vent, men Leicester City fik reduceret og skabt lidt panik hen mod slutningen af kampen. Hvordan bliver I bedre rent defensivt? Ja, altså, nu skal du se her. Det mål, de lukkede ind, var selvfølgelig en input-fejl i controlleren. Det svar kan jeg ikke give, så derfor er vi nødt til at finde på noget andet. Vi har ikke brug for at forbedre os, vi er nødt til at ændre noget. En vigtig lærestreg. En vigtig lærestreg, I guess, det lyder måske meget godt at sige. Hvis det rent faktisk var et ordentligt mål, vi havde lukket ind til 2-1, så kunne man sige, at det er jo fint nok at tage det med, at vi skal lade være med at lukke sådan nogle dumme mål ind. Også selvom det skulle have været undgået. Oh well. Var du bekymret for resultatet, da Leicester City scorede i kampen med 20 minutter? Nej, overhovedet ikke. Jeg var ikke bekymret at all. Altså, der var slet ikke noget at komme efter. Jeg vidste, at de ikke ville få noget ud af det. Så don't worry. Det er ikke engang mig, der prøver at spille sådan, som om jeg har høj confidence eller noget som helst. Der var bare ikke nogen tvivl. Igen, nu tog jeg selvfølgelig, interview med, fordi at nu spurgte jeg jo så jer, om jeg skal gøre det fremover. Nu har jeg ikke rigtigt, jeg kunne ligesom bare lige få et svar på det i samme episode, så derfor har jeg sådan set bare taget det med for en god ordens skyld. Og så igen, så vil jeg jo gerne høre, hvad I synes, jeg skal gøre til næste episode. Anyways, jeg har set nogen, der har skrevet, at jeg skal sørge for at træne spillerne. Og det skal altså lige understreges, at det gør jeg også. I kan faktisk allerede se, hvis jeg trykker trekant for at indlæse den tidligere session, så har vi den tidligere session, jeg lavede her. Træner alle vores unge spillere, basically. Terry Abraham gange 2, Sancho en enkelt, Pulisic en enkelt og Mason Mount en enkelt. Jeg har skiftet en enkelt gang ud. Men det er bare lige for at understrege, at jeg gør det. Altså vi kan se, at de får AC, AC, B i score. Det er fint. Nogle af dem stiger faktisk lidt. Terry Abraham steg i... det lignede, da han steg rating der til 77. Ja, han gjorde sgu. Let's go. Stærkt. Godt at se. Så der kan I se. Jeg gør det altså. Så var der også lige en enkelt ting, som der var nogen, eller der var faktisk en enkelt, der skrev det, mener jeg kun, det var i sidste episode, men den fik mange likes, den kommentar, så jeg går ud fra, at det er noget, I gerne vil se. Hvad hedder det? Han spurgte os, om vi ikke kunne ændre nogle af trøjenummerne på spillerne. Og det kan jeg sådan set godt. Jeg ved sgu bare ikke lige, hvordan jeg gør. Okay, det kan jeg faktisk gøre her, hvis jeg går over på det der trup, så kan man sige nyt trøjenummer. Okay. Så hvem skal vi give det til? Jeg synes, Kepa har et fint nummer, Thies har et fint nummer, Emerson han har det, han har i virkeligheden, kan man sige. Hector kommer ikke til at bruge det, det er ligegyldigt. Det samme med Fikayo Tomori. Sumar AC har det, de har. Rüdiger har det, han har. Trent Alexander-Arnold, jeg synes, at 6'eren passer faktisk godt til ham. Han er trods alt forsvarsspiller. Kante og så videre, alle dem her. Ikke så meget kunst, det er måske også mere en spiller, som, og det skrev hun også direkte, det er en spiller, som Jadon Sancho, der nok skal ændres på, og det synes jeg faktisk også er fint nok, hvis det er det, vi gør. Så spørgsmålet er, hvad han skal have af trøjenummer. Man kan sige, vi har jo solgt Pedro, så måske et trøjenummer 11? Man kan faktisk se herinde, om man skifter til en, der har det i forvejen. Okay, Willian har den der. Jeg synes 11 faktisk er et godt nummer til ham. Det synes jeg passer fint. Udover det, altså så ja, det, igen... Det er sgu ikke, fordi det er noget, vi går så meget op i ellers, men jeg kan godt lide hans idé med, at man lige gjorde det ved Jadon Sancho, fordi 25, det er sgu et lidt mærkeligt nummer at have bagpå. Så det er fair nok. Og som I kan se her, så er den næste kamp, en udbanekamp mod Norwich City. Den skal vi dog ikke spille den her episode her, fordi I ved igen, når det er transfervinduet, spiller I kun 2 kampe per episode. Men vi er dog meget tæt på, at transfervinduet faktisk bliver lukket. Derfor kan vi altså også snart til begynde at spille 3 kampe per episode, så det skal nok blive godt. Jeg ved dog faktisk ikke rigtigt, om der er nogen, altså jeg sidder og kigger på, er der nogen steder på holdet, hvor man virkelig tænker, der skal vi have nogle udskiftninger, fordi man kan sige, målmanden har vi jo styr på. Vi har 2 backs, vi har 2 højbacks, vi har 2 venstrebacks, basically, så der er vi også sådan også okay set. Vi har 4 centerbacks i alt, så det har vi også sådan nogenlunde styr på. Vi har en CDM, og vi har også en kan jeg komme over på kantetak, og vi har også en reserve CDM, vi har ja, 2 midtbanespillere der, vi har Loftus-Cheek og Mount på bænken også, og oven i købet en Van Ginkel, som jeg nok ikke kommer til at bruge, og så også en Billy Gilmore, hvis det endelig skulle gå helt galt, og så har vi altså også op foran Tam Abraham, vi har Batshuayi, så vi har reserveangriber også, og så har vi Jadon Sancho, Willian, Pulisic, og Hudson-Odoi på bænken og op til kanterne. Så mere eller mindre, så har vi jo faktisk rimelig sådan styr på alle positioner. Så mit spørgsmål er til jer. Synes I, der er nogle åbenlyse steder, hvor I tænker, der skal du have en forbedring, der skal du måske lige hente en ny spiller eller sådan noget der, eller skal jeg bare fortsætte, som det ser ud nu? Lad mig høre det ned i kommentarerne, så vil jeg lige tage stilling til det i næste episode i hvert fald. Udover det, så er der ikke mere at sige end
tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.